Goddag, børn. Det er julevalget. Jeg får lige væk bare. Hallo, Lukas. Hvad? Det er jul. Jeg er julevalget. Goddag, julevalget. Skal vi gå ud på eventyr? Jo. Okay. Jeg skal lige have mit tøj på. Så helvede. Børn, nu er det. Nå. Hvor kan ikke noget til julehatten stemme så? Børn, nu er det. Vi skal ud vi skal ud, for vi skal finde. Jeg vil gerne finde din søster. Du vil have min nisse i aktion. Goddag. Ja, velkommen til. Ja. Okay, vi skal så finde hans små nissevenner, julemand. Og jeg aner ikke, hvor julemand er. Han skulle faktisk være her et eller andet sted. Ja. Men, jeg går lige herhen. Hvad? Hvad siger I? Er noget galt? Min nissehue? Ja, hvad? Hvad er der galt med den? Den er jo her. Ja, jeg får så faktisk slet ørerne. Men er det nu? Det må være helt sikkert kravlenisser. Jeg er sikker på, der er nogle kravlenisser her i landet. Hvad er der galt, Lukas? Min nissehue er væk, julemand. Hvordan det? Har du ikke passet på den? Skop dig. Au. Jeg skal på julen. Nå, vi må hellere finde den. Jeg ved, hvad vi skal lave. Jeg prøver lige at gå den her vej. Okay. Goddag, børn. Nu Lukas godt lige fortælle det. Nå, kunne I huske sidst, hvor min hue blev stjålet? Eller, nej, det var jo ikke sidst. Nej. Men min hue blev stjålet, så jeg må jo finde min hue. Hun skal lige kan se mig. Så. Men se hvad for en hue. Jeg har ellers fundet en anden hue. Du skulle gerne. Jeg kan se, det er Gustav. Ja. Det er Gustavs hue? Ja, det tror jeg. Altså, det er den, han bruger til, når han laver en hel masse videoer. Lad os prøve. Hey, lad os prøve at kigge den vej. Ja, jeg går lige herned. Ikke op, børn. Jeg går lige derned. Kan du se noget dernede? Det er drivhammerne mærkt, men jeg kan se noget. Hvad for en farve er det? Det er min hue. Godt fundet. Døren, den åbnede sig. Hvad har du? Den der dør dernede. Og vi går ned og undersøge det. Det må du selv bestemme. Det må du gerne. Det prøver vi.